Hej så alle sammen, jeg er i USA, ja. Og jeg er i Villa lige nu. Så det er rimelig fedt. Og jeg viser bare lige sådan lidt, hvor vi bor her i den her villa, vi skal være her i denne her dag og 2 dage mere. Så skal jeg tilbage, fordi at jeg havde fået en ny iPhone. Jeg har fået en ny telefon. Det er en iPhone 6 i guld. Så jeg lavede ikke et backup, så jeg kunne ikke gemme alle mine ting. Jeg havde så altså videoer og alt det. Jeg havde nemlig recordet en video før, hvor vi ved dem vi boede hjemme i. Så det er bare træls. Vi bor herinde i den her røde en. Ja. Kun nummer 15. Det der, det er nummer 4. Der. Gider ikke. Sådan. Og vi er sådan 8 hus, altså 1, 2. Og så det her blå, der er også 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og en pool herhenne. Ja. Den er her pool. Kom helt op på de gode stole. Ja.